lige sådan lidt mærkelig historie, men første dag, der kørte hun og sådan noget der. Og så mandag aften, nej tirsdag aften, altså den dag vi kørte første dag, der skulle have en at sidde på en eller anden, ja, ind og sidde på, der bag foran, så slår han sit knæ ind i bordet, og så får han bare sådan en skade, så han ikke kan stå på ski resten af ugen. Det passer ikke. Hvorfor stod du ikke nede? Skulle ikke ved at slå det ind i et spor? Philip han var syg på sin skifægt. Ikke hvis folk siger bare ja til hver kommentar. Ja, det kom fordi det var en mærkelig ting at sige. Det var underligt. Jeg kan ikke huske det. Nu fylder nogle vejspisende det her må være billigt om sommeren. Ja. Og så tænker vi ja. Det er vigtigt, at man ikke laver sådan en hakkende film og hopper op og ned og en masse ind- og udsugninger, ikke også? Kan den tage billeder, sådan, så den tager sådan over hele Nej, den kan tage billeder. Billeder? Nå. Hallo, forstod du pointen i det? Ja, det er faktisk. Skal jeg fortælle dig alle de andre ord, jeg også siger forkert? Du må lige fortælle, hvad det er, der snakker hele tiden. Hvad er den der dogface, I altid laver? Nej, faktisk, kan du huske det billede, vi tog i sommerhuset? Ja, det kan jeg godt huske. Der lavede vi dogface. Profilbillede på det. Er det rigtigt? Ja, ja. Nej, hvor fint. Og det lavede bare sådan et fjæs, Carsten synes alle unge laver. Det gør I også. Ikke problem. Jeg holder dernede, jeg sidder her. Tom, Hvad med? så er du med. Ja, jeg er med her. Så er alle med. Kan du ikke tage det over, Beb? Jeg er bare ikke. Film Babsen. Film Nyren.